Eller lige meget, om det giver hende i munden, eller mellem patterne. Det lyder okay. Det er okay. Det med patterne. Det er vildt okay. Har du ikke prøvet det? Hvad for det med patterne? Nej. Hvad er det, du laver her? Jeg besøger dig. Hold op, du rejser ikke rundt om jorden for at tage dig et bad, vel? Jeg savner dig. Nå, gjorde du det? Men hvad så... Altså, alle instruktørerne op. Fritz Lang. Sergio Leone, Scorsese, Sergio Capucci, George Romero, Lucio Fulci, Sam Peckinpah, Jean Rollin, Jacques Tourneur, Wes Craven, John Carpenter, Jack Hill. Ja. Du skal skaffe en flugtbil for det eneste, jeg bad om, og så kommer du med sådan en lortespasserbus. Du sagde kraftigt, at du selv ikke måtte lægge op. Hvad fanden tror du så, det der? Fischer. Alle rapporter til Gabi. IP. Rejs. Havde du brug for at vise, at du trods alt er en god politimand? Det havde man. Jeg tryller på det inderligste om, hvor det her det er et spørgsmål om liv og død. Det er et spørgsmål om kærlighed. Det er meget, meget, meget stor kærlighed, som har gået alt for længe uden lud og koldt vand. Det kan vi ikke have. Meget markante træk, meget maskulin. Jeg tænkte på, hvordan det ville være at kysse dig. Så kys mig. Meget smuk. Men jeg vil nok gerne sige til dig, at det er okay. At du ikke vil være sammen med mig. Det er fint. Det er okay. Det er... What do you say? Say something. The master is... Jeg skulle kunne tale med Bjarne Amager. Er det her, han er? Det kan jeg desværre ikke udtale mig om. Er der noget andet, jeg kan hjælpe dig med? Nej! Kommer Bjarne nu? Vil du godt lige være sød og tale ordentligt til mig? Jeg kan ikke tale ordentligt. Ah, encantado. Carmen, ¿Dónde está Carmen? Carmen. Ah. Tristan. How do you do that? I am for the middle. Det var en kæmpe æble. Med æblerne ude fra haven? Ja, med æblerne ude fra haven. Adams æbler. Jeg tror, at Satan han er i gang med at prøve os. Jeg vil ikke lade mig bage min æblekage. När vill du att jag skulle... Jeg så dig. Hvorfor kom du ikke hen til mig? Fordi det havde bare ødelagt det hele. Du så simpelthen så smuk ud. Grosch. Hvad siger du? Er det en af jeres små rimandspil? For hvis det er det, så vil jeg meget gerne have det stopper nu, Helene. Jakob, hold nu op med at være så paranoid. Altså, man behøver ikke at være fattig for gode hensigter. Der findes folk, der har penge og idealer. Gør der det? Sådan et menneske vil jeg meget gerne vide så. Goddag, Jakob. In blood comes merely from a derangement of the tear duct, my dear gentleman. Nothing sinister. All in. Der er ikke noget, der er retfærdigt eller uretfærdigt mere. Starring Jessica Schwartz and Mads Mikkelsen. Ist nicht mein Papa. You've only got one eye. You Christians! Yes. You're lying. We're God's own soldiers, warrior, heading for Jerusalem to reconquer the Holy Land. Now you've got your freedom. What do you plan to do with it? I could use a good cause. Here's who you drew into this, Perseus. An honor guard. Young men who look good on a reviewing stand. And old soldiers
heading towards the You scared to take me in a fair fight? Hardly. I just don't fight fair. Captain Roswell! Captain Roswell! Right, family. Ludwig, Balika. It's rude to say no. It's really rude. It is rude, yeah. Come on! Small one. Oh, hey, Balika. Historical drama film directed by Nikolai Arkel, starring Mads Mikkelsen, Alicia Vikander, and Michael Close Jr. The story is set in the 18th century, at the court of the Michel Colas. Toi qui, de la façon qu'on a eu, a été restauré dans tes droits. Okay. How can I put this? Can you do that Dizzy Gillespie thing with your cheeks? You know why he goes all puffy fish-like? Being the champion should be empathy. He can assume your point of view, or mine, and maybe some other points of view that scare him. It's an uncomfortable gift, Jack. Perception's a tool that's pointed on both ends. This cannibal, you have him getting to know. Lower your gun. Do it! Goddamn son of a bitch! I don't like you much, dude! You have 5 seconds to get out of here. Jeg er ikke sur, fordi du slog Gabo lige i hovedet med den der knopsvane. Det kan vi alle sammen komme til. Men vi er jeres kød og blod. Vi er jeres brødre. Så vi har i hvert fald lige så meget ret til at se vores biologiske forældre, som vi har. Og Gabriel, han sidder lige der. Very well, I'll consider it a group effort then. Ready? Aim! And fire! Stop! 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 It was me! It was me! It's a place beyond time. That's it. I'm putting this thing back on. This world doesn't have to die, Doctor. This world can take its rightful place alongside so many others as part of the one. The great and beautiful one. We can all live forever. Really? What do you have to gain? White. A lot of red. Yep. Did they eat turkey in Turkey? Very good, very good. No, chicken. And they put him on skewer. Drenge, nu skulle lige køre en tur. Han er ikke helt klar endnu. Dag, jeg hedder Markus. Men spørgsmålet er, hvad der i virkeligheden er fornuft. Der findes en norsk filosof. Han mener, at mennesket er født med en halv promille for lidt. Altså, jeg må sige, jeg kunne da godt sådan bruge en halv promille sådan på daglig basis for at få lidt mere selvtillid. Det har vi da alle sammen brug for. Det har du da også brug for. Jeg synes, det er spændende. No problem, boys. No problem. Very clever use of your noise, son. Fine. And I've come to believe it's not so much what you believe. It's how hard you believe it.